Det er fucking mødeligt. Kaffe fixes everything. Nå, for i sur. Hvorfor sidder du ikke? Jeg ved ikke, hvad det er, han prøver at fortælle os. Jeg er meget fedt svag. Er han ikke glad? Så er det nu, vi skal have den der viden. Du får 10 kroner for at tage ham op. Han kommer aldrig ud igen. Jo, han glemmer det i morgen. Han skal bare lige have noget mad, så han kan. Han kommer ud igen i morgen, så han bare... Og så spiller han her og sidder der, og siger bare, og så æder han os. Eller han æder vores fod. Gaffa fixes everything.